Ik wil trein verkopen. Ons kan nog de klas van het spelen. Hoe nou nu? Nee, ik nu. Toen daar ben ik iets mee. Vi starter med Lucia-optoget, og så derefter så vil jeg præsentere, hvad der skal ske videre fremover, og hvad der er baggrunden. Men nu bliver lyset slukket. Og så vil jeg byde velkommen til dette jule, før juleferie, nytårsferie arrangement. Og det er jo lidt særligt, fordi dels har vi Lucia, dels fejrer vi, at det snart er jul, men dels har vi også afslutningen på et længere undervisningsforløb, som har været i 3., 4. og 5. klasse. Og det er et forløb med arabisk musik, og det ligger i tråd med, at rigtig mange af vores børns bedste forældre har baggrund i Mellemøsten, og så er det et udtryk for, at vi skal, når vi har musikundervisning, jo arbejde med verdensmusik, det vil sige musik fra alle verdens lande. For et år siden, så fik jeg en henvendelse fra Lars Kujan, som står der, eller kommer her, og Fatma Zidane, som er de to hovedpersoner i det her projekt. Fatma er egyptisk sangerinde, har boet i København de sidste 3 år, men ellers har
optrådt og levet som sanger i Kairo og i sikkert rundt i de fleste lande i Mellemøsten. Og Lars har spillet musik og boet også i Egypten. Og så har der været et forløb over 2 måneder i august-september. Og så er det så blevet genopfrisket her de sidste 14 dage, 3 uger, hvor for at kunne lave den her koncert. Og det er så 3., 4. og 5. klasse, som skal optræde, og de har arbejdet med sangen. Og så har vi vores husorkester herovre. Det er så elever fra de lidt større klasser, som står for baggrunden, altså musikken. Og så Tine og Marco og Jan, som er vores musiklærer. Med det så vil jeg byde jer alle sammen velkommen, og nu tror jeg, har trukket tiden nok til, at de første musikere kan komme ind. Men velkommen. Mens vi lige får de sidste elever i her, så vil jeg da også lige sige et par ord. Jeg hedder Lars Bo. Ikke Lars, Lars Bo. Og det er Fatme, min bo, som har arbejdet med det her projekt nu siden august i 80 timer. Og har været rigtig glad for at have den mulighed for at lære Faros. Jeg synes jo, at det var på tide, at man lærte andet end dansk og europæisk musik i folkeskolerne her på Nørrebro, da der jo er et stort antal mennesker, som kommer fra andre steder end Danmark, så kunne vi jo præsentere musik herfra. Og det er jo så det, vi gør i dag. Vi spiller noget slagtøj, det starter vi faktisk med, og det er baseret lidt på nogle arabiske rytmer og hvad vi ellers har fundet på. Og så kommer der forskellige sange med forskellige klasser. 5. klasse vil synge en sang, der hedder Agaban, som er en gammel andalusisk sang. Og så er der en sang fra Fajlus, der hedder Bindi Shalabaya, som kommer ved efter. Og så til allersidst kommer Shakhbat, Shakhbat, af Nancy Akhbar, faktisk. Og indimellem kommer der sådan noget slagsøj. Og så kommer der et par afsluttende surprises. Men nu starter vi med noget slagtøj her fra 4. klasse. Thank you.
Thank you.
eller hvad?